Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille anmeldelse af italiensk filmfestival Cinema Made in Italy 30. april til 3. maj 2017 i Grand Teatret. Ja, jeg kan godt lide Italien, det skal jeg ikke lægge skjul på. Jeg synes, vejret i Italien er fantastisk. Jeg kan godt lide den italienske mentalitet, italienske mennesker, italienske kvinder. Hold op, hvor er de kønne, charmerende. De italienske sprog er kønt. Jeg forstår det ikke, jeg kan ikke tale det, men jeg synes, det lyder kønt. Det italienske temperament og den italienske religion. Ja, jeg kan stort set lide det hele, selvom jeg langt fra er specialist på Italien. Jeg har faktisk kun været i Italien 2 gange i hele mit liv, og det er en del år siden. Så derfor synes jeg, at jeg skulle ind og se nogle film her i den italienske filmfestival. Og jeg så 3 film, der er bevist 8 film. Jeg så kun 3. Og de 3 vil jeg forsøge at lave sådan en samlet anmeldelse af. Den ene var super god, den næste var sådan midt imellem, og den tredje synes jeg ikke var særlig god. Det er min personlige mening. Og vi startede med den, der var super god. Den burde jeg måske nøjes med at anmelde. Den hed Springtur i Toscana. Den kamp kommer faktisk op her i København med danske undertekster i Gran. Jeg tror, den kommer op den 11. maj, og hvor lang tid den spiller, det vil så afhænge af, hvor mange der går ind og ser den. Men hold op, hvor var det en god film. Den var super sjov. Den var meget, meget dragende. Den var realistisk, og den var fuld af fantastiske skuespillerinder. Blandt andet de 2 hovedpersoner, som jeg vil vise et billede af her fra Springtur i Toscana. 2 vidunderlige italienske skuespillerinder, hvor vi var så heldige, at den ene af dem, hun faktisk personligt var mødt frem i Grand Teatret og forklarede om, hvordan filmen blev lavet. Og bagefter man havde set filmen, så kunne man gå ud i foyeren og drikke kaffe og sodavand, og så kunne man faktisk snakke med den her dame, som jo ligesom alle rigtige kunstnere var aldeles nede på jorden, let at snakke med, smilende, sød og venlig. Og jeg har næsten ikke turde vaske min hånd de sidste 3 dage, fordi jeg trykkede hende 2 gange i hånden. Og det var en herlig ting at snakke med hende. Ikke så lang tid snakke med hende, men en lille smule. Den eneste forskel mellem skuespillerinden, da hun var i Grand Teatret, og da hun lavede filmen her, det var altså hendes hårfarve. Hun var svær at kende i Grand Teatret, for der havde hun nemlig fået brunt hår. Her i filmen har hun lyst hår. Nå, men hun hed altså Valeria Bruno Testescheli. Det er den bedste måde, jeg kan udtale det på. Og hun har lavet cirka 40 forskellige film, så det er ikke en helt ny skuespillerinde. Hun er 51 år gammel, og hun ser hamrende godt og charmerende og sexet ud. Men Springtur i Toscana, hvad søren er det nu for noget? Jo, hun og den anden skuespillerinde, som hed Michaela Ramazzotti, de spiller 2 kvinder på et hjem for psykisk syge kvinder. De bor på det her hjem, og så kommer der nogle tumulter, der gør, at de stikker af. Det er et tema, man har set i andre film. Selma og Louise siges at handle om det samme. Den film har jeg ikke set, men det skulle også være nogen, der stikker af for sådan en form for sindssyg anstalt. Og det er jo egentlig det, det er. Men det er sådan en sindssyg anstalt efter italiensk model. Det foregår ude et dejligt sted på landet i sådan en stenbygning, gammel stenbygning, og der er nogle søde nonner, der passer på dem, og plejere er der selvfølgelig også. Så man har indtryk af, at de har det godt i det her hjem for psykisk syge kvinder. Men de stikker altså af alligevel. Og så sker der en hulens masse ting. Ja,
film, den handler om alle de ting, de oplever. Og det er utroligt alt, hvad de oplever. De opsøger hende hovedpersonens gamle mand, som hun har et lille erotisk eventyr med. Og heldigvis giver hun ham en masse medicin, så han ligger og snorker i sengen i timevis, mens hun render afsted med alle hans penge og hans guldsmykker og hans forskellige mediciner, som hun tager oppe i skabet, i hans medicinskab. For de er sådan lidt misbrugere, ikke kun at de ryger cigaretter, men de bruger også piller og narkomaner, ved jeg ikke, om man kan kalde dem, men altså, de er halvkriminelle og stofmisbrugere begge to. Og de stikker af og oplever en masse ting. Ja, hvad oplever de ikke? Hun kommer ud til et stort selskab, som hendes gamle mand holder. Den anden dame, hende, der virker allermest syg af dem, hun er forslået i ansigtet, ser forfærdelig ud. Hun er jo lige ankommet til det her sygehjem, da filmen starter. Filmen starter simpelthen med hendes ankomst, og med at hun allerede fra starten bliver meget gode venner med hende Valerie, Valeritina. Den anden skuespillerinde, hun har en frygtelig baggrund. Hun har forsøgt at slå sin egen søn ihjel. Sønnen blev flyttet hen til faderen, som fik ene forældremyndighed over ham, da moderen havde gjort nogle dumme ting og havde psykiske problemer. Og det var moren bitter over, så hun fik fat i sønnen, og så forsøgte hun at slå både sig selv og sønnen ihjel. Og det gjorde jo, at hun helt mistede forældremyndigheden og forældreansvaret over sønnen, da de var så heldige, at de overlevede begge to. Og derfor er hun dybt ulykkelig og bor nu henne som en syg person på det her plejehjem for psykisk syge kvinder. Ja, de kører rundt, de kommer ind i en filmkulisse, og de stjæler en bil i den filmkulisse. En bil, der skulle have været brugt til en scene, som den her film handler om. Altså ikke den film, jeg snakker om nu, men en film, der bliver optaget inde i filmen, som de to hovedpersoner ved et tilfælde kommer ind i, og hvor de bliver brugt som statister. Der sker mange ting, og jeg vil ikke forsøge at gentage dem alle sammen, for man glemmer det hurtigt. Men jeg vil sige, at filmen var meget dramatisk. På et tidspunkt tror man, at de to hovedpersoner, eller i hvert fald en af dem, bliver slået ihjel. Det viser sig, at det bliver hun ikke. Hun overlever. På et andet tidspunkt, den anden, hun er ved at komme op og slås med nogle mennesker, der ønsker at gøre hende ondt. Nogen kan være meget aggressiv. På et tredje tidspunkt, der forsøger de at gøre sig gældende i den kriminelle verden ved at handle med stoffer, som jeg forstår det i hvert fald. Og de kommer gennem mange andre dramatiske ting, som jeg ikke vil forsøge at genfortælle. Det jeg vil sige bare, det er, at filmen var sjov, filmen var dramatisk, og den var super moralsk. Man kunne ikke undgå at holde af de to kvinder, der både fascineret ved deres utrolige udstråling, deres erotiske udstråling, deres menneskelige udstråling og deres moralske, ja, man kunne måske også sige umoralske holdning til den verden, de levede i. Og heldigvis ender det hele godt med, de to personer begge to overlever og kommer tilbage til den institution, de er stukket af fra, og det er de tydeligvis glade for begge to. Så de bliver ikke helbredt, de får ikke succes i den store verden udenom, men de får en oplevelse, og på den måde er springture i Toscana en super god oplevelse for os, der har været inde og se den, og du får den samme mulighed. Næste film, jeg så, det var altså den, der hed The War of the Yokels. Rome og Julie 7. plovfuger bliver den kaldt. Ja, den handler om to bander af italienske unge mænd i 1970'erne, der kæmper mod hinanden, foregår nede i Syditalien. Og de er tydeligvis inspireret af nogle kampe, der var mellem overklassen og underklassen
hundreder af år tilbage, hvor de forskellige klaner kæmpede imod hinanden. Det er en meget dramatisk film. Den er ikke spor morsom, der står her i beskrivelsen af filmen i programmet, at det er en komedie. Det er absolut ikke nogen komedie. Det er en film, man egentlig får det dårligt af at se på. Der er mennesker, nogle af de her unge drenge, der bliver slået ihjel. Og de kæmper imod hinanden, de slås, de hader. Og det hele er meget realistisk. Filmskuespillerne her er nogen, som de, efter hvad instruktørerne sagde efter filmen, det er nogen, de har fisket op forskellige steder i Italien og overtalt dem til at spille med i en film, selvom de egentlig er ganske normale mennesker uden nogen filmuddannelse eller skuespilmæssig uddannelse. Filmen er realistisk, men jeg brød mig ikke om at se den, for den var også uhyggelig, og den var negativ. Men hvad er en god film egentlig? Jeg smager og behag er forskelligt. For mig er en god film, en jeg har lyst til at se, det er en, der ikke kun er realistisk, men også morsom, underholdende, hvor jeg har en god tid, mens jeg ser den. Det følte jeg ikke rigtig, jeg havde, da jeg så den her film. Den sidste film, jeg vil omtale, den så jeg i går, og den hed Cuvado. Den handler om en italiensk embedsmand, der er ved at blive fyret. Det er jo sådan i Italien, det er meget svært at fyre mennesker fra deres job, ikke mindst hvis de er embedsmænd. Og hver gang de vil fyre ham, så siger han, nu tager jeg orlov, så kan man ikke fyre ham. Så i stedet for flytter de ham rundt på nogle positioner rundt omkring i verden, hvor der er italienske embedsmænd, der skal være af en eller anden årsag, jeg ved ikke hvorfor. Og de bliver værre og værre de steder, hvor han bliver flyttet hen, fordi man håber, at han frivilligt vil tage sin afsked. Og det ved han ikke. Den længste tid, han tilbringer væk fra Italien, det er i Norge. Og her ser man virkelig kontrasterne mellem norsk og italiensk kultur, mellem nordmænd og italienere. Men han er dog så heldig, at han finder en meget, meget smuk og vidunderlig norsk kvinde. Ja, hun er selvfølgelig italiensk skuespillerinde. Og som sagt, så er der så mange af dem, der er meget, meget smukke og meget, meget tiltalende. Og det er hans kone selvfølgelig også. Hun spiller så en norsk kvinde. Og hold dig ikke op, om hun ikke har tre børn i forvejen med tre forskellige mænd. Hun har mødt tre forskellige steder rundt i verden. Og så siger det næsten sig selv, hun skal lige have et barn mere, og det får hun med hovedpersonen her. Og han bliver lykkelig. Han bor oppe i Norge, hvor det er i det nordlige Norge, hvor det er mørkt halvdelen af året. Det er absolut ikke italiensk kultur, men da han lever sammen med sin skønne kæreste og kvinde, som han har barn med, og den familie, så er han jo lykkelig. Og han bliver meget, meget ulykkelig, da de nede i Italien i embedsmandsapparatet finder ud af, at han har det faktisk godt. Og det var jo meningen, at han skulle have det dårligt, så han ville tage sin afsked. Så de kalder ham straks tilbage. Det giver så uro i hans familie, men det slutter da heldigvis godt med, at konen flytter med manden ned til den næste, måske den sidste destination. Det er tilsyneladende nede i Afrika, og der fortsætter de så deres familieliv. Jeg er en filmskuespiller, en film, er jo præget af de skuespillere, der spiller med. Det er jo den bærende kraft i den historie, en film er. Bliver man fascineret, forelsket, indtaget i og af skuespillerne, så bliver man også indtaget af filmen. Og det var der nogle utrolige skuespillere, der også var med i den her film. Jeg synes, at noget af filmen var lidt indforstået. Man skal forstå italiensk byråkrati, italiensk tankegang, de italienske republikker og andre ting, som jeg ikke personligt har tilstrækkeligt meget kendskab til. Men jeg kunne se de mange mennesker i biografen, der kom fra Italien eller havde større indsigt i italienske forhold, end jeg har. De morede sig kostelig undervejs. Og jeg kan læse her, at filmen har solgt 10 millioner billetter, og
Det er ganske meget, når man skal tage i betragtning, at det i Italien, den har solgt 10 millioner billetter. Den kommer ikke op her i Danmark, for den var lidt for specifik italiensk. Der var engelske undertekster, og jeg har forstået, at der kommer ikke danske undertekster, og den kommer ikke op i Danmark. Men den var da sjov alligevel. Hele festivalen var, han er sagt, det samme værd som den første film, jeg omtalte. Ellers skulle jeg hellere sige, den første film, jeg omtalte, Springtur i Toscana, den var hele festivalen værd. Det var den, jeg vil tænke på, og det er den, som du skal gå ind og se. Italiensk film er vist generelt, det tror jeg, på grundlag af de tre film, jeg har set her. Italiensk film er vist generelt ganske underholdende, positiv, og de har mange, mange dygtige skuespillere. Og det siger sig selv, at location i Italien, det er tip-top. Det fås ikke bedre nogen andre steder i verden. Så jeg kan kun anbefale Cinema Made in Italy. Jeg har fået at vide, at denne festival kommer op også i næste år, også til næste år. Og den bedste af filmene, ikke kun efter min mening, men også efter andre, jeg snakkede med deres mening, nemlig Springtur i Toscana, den kommer op i de danske biografer. Skynd dig ind og se den, det vil du ikke fortryde. Tak fordi du lyttede.